gerne lave en evighedsmaskine. En evighedsmaskine er en måde, hvorpå man kan få den her til at gå rundt hele tiden, uden at påføre noget ekstra energi. Altså så vi bare sætter den i gang en gang, og så den kører rundt i en evighed. Man kan se, det kan den her ikke, på grund af nogle forskellige faktorer, vi kommer ind på senere. Men for at forstå, hvordan den fungerer, skal vi lige have lidt teori bag ved det. Vi har 3 ting her, vi kommer ind på. E-potentiel eller potentiel energi, det er den energi, et objekt har, når det er stillestående, som den har nu her. Den kinetiske energi, det er den energi, den har, når den bevæger sig rundt, eller når den bevæger sig, et objekt bevæger sig. Og så har vi rotationsenergien, der er den energi, et objekt har rundt i en cirkelbevægelse. Man kan se på det her objekt, at når vi skubber til den, så snor den rundt, og så øger den sin kinetiske energi på vej nedad her, hvor den så piker ned i bunden, og så falder den kinetiske energi igen på vej herop til toppen. Den potentielle energi gør så det modsatte, som man kan se her på formen. Altså, den starter højt, kommer ned lavt og kommer højt op igen. Men fordi vi har, der er forklaret rotationsenergi, det er fordi vi har rundt med en cirkelenergi her at gøre, og ikke en bevægelse, der går frem og tilbage, som man bruger ved kinetisk energi. Derfor bliver vi nødt til at bruge den tegning her, hvor vi lige viser, at rotationsenergien er egentlig rundt her, mens den kinetiske energi er frem og tilbage. For at få den samlede energi for hele det her rundt her, bliver vi nødt til at lægge de 2 energier sammen, så vi får 1 kilowatt, eller rotationsenergi og kinetisk energi plus sammen. Nu vil jeg gerne forklare lidt om, hvorfor den ikke kan fungere som en evighedsmaskine, den her. Der er 2 basale årsager til det egentlig. Gnidningsmodstanden, som vi har til at ligge herinde mellem klamperne og selve pinden her. Grunden til, at den ikke kan slå hele vejen rundt hele tiden, det er fordi, at den 1 kilowatt her og den potentielle energi, det bliver omdannet til noget varme herinde i den her. Den anden årsag til det, det er luftmodstanden, som påvirker hele objektet, der snor rundt her, med en speciel kraft hele tiden, som bremser den ned lige så stille.